fasciando. Sa? Passa ja. Ja, sin sa isa. Ma dit xo? Ha? Kam da un mamsa? Jo, neri. Kam da li un mamsa? Ha? Té d'acord? Ma jäi hengon, mikä se jää? Kiva kats. Kiä. Sikä pysi kittua. Sikä pysi kittua. Kiva kats. Og der er så nogle af valpen, der ikke er ude ved os. De stikker med bamserne til gengæld. I skal ikke gå herinde med bamserne. Nej, nej, nej. I skal ikke gå herinde med bamserne. Kom. Kom og tage bamserne med ud. Kom. Kom alle sammen. I skal lege her med bamserne. Ikke også? Jo, I skal lege her. Og se, hvor den er fin. Kan du ikke give den? Hva? Det var godt. Er det ikke sjovt? Hva? Der stod der lige en tisse på gulvet der. Stod der lige og tisse på gulvet? Det kan man da ikke tillade sig. Hva? Så, nej, ikke kom derhen. I vil gerne ned med sofaen. Det skal I jo ikke, når de skal kigge på jer, vel? Kommer I herud? Hva? Kommer I ikke herud? Så er I hjemme, der filmer jer, og I ikke vil være med på kameraet der. Kommer I med herud? Kommer I med herud? Hva? Det var godt. Sådan der, så lukker mor herinde til. Har I fundet en ny sofa at kravle ind under i stedet for? Hva? Der går nok en, der beskidt i numsen der. Ja.
Kommer I ikke her henad? Hva? Den der. Den der skal man lege med. Ikke mors guldtæppe. Den der. I bider da ikke i gulvtæppet. Er det sjovt at være inde under sofaen? Hva? Det er bare så sjovt. Man kan lege gemmeleg. Mm-hmm.